Velkommen til jagten på The Big One, dag 3. Og som I kan se, så er humøret ikke i top. Dag 2 var 0 ture. Det var giga træls. Vi har haft 3 efterfølger i går, men der var ikke nogen, der blev på. Så det fantastiske fisk i Dragsø, der er altså lige, det mangler vi lige, at det får vist sig i dag. Her tidligere i morges ved 6-tiden var jeg ude og kaste lidt ned ved badelandet. Og det havde jeg også en til at følge efter et par gange. Men de vil ikke byde på. Så vi hænger lidt med næbet i dag. Men vi håber, at vi har sejlet den helt anden vej, at vi måske kan fornare nogle gedder i dag. Så det bliver spændende. Så har Daniel endelig fået bid. Yes! På faldrebet her. Den så OK stor ud, faktisk. Okay, så må vi se. Hvis jeg kan komme til. Ja. Nej, det er løgn! Det er anden gang! Satan! Den jeg tror måske, han er død. Ja, jeg har ikke smidt anker, så vi drøber bare rundt. Ja, det er lille abbor! Yeah! Åh, vi tager nette! Nej, fisk da han jo! Hold den der ulæk abbor væk fra mig! Daniel! Du fik mig til at stanse båden for verdens mindste abbor. Ja, det havde du fortjent. Ja, så. Åh, fishy. Så. Det gik ikke en 0-tur i dag. Ah, man ved jo hvad. Så har Daniel den tåbe bestemt at fiske aftendukkert. Som straf, fordi at vi ikke har fanget nok gedder. Det var jo rigtig rart. Så nu må vi se, hvordan det går. Du burde faktisk straffe den her for Dragsø. Ja, det er egentlig dem, der burde i søen, ikke? Ja. Ja, det synes jeg også. Ja. Hvor skal vi gå i vandet hen, så? Der hvor du var henne og fange, der hvor der er skygge. Der skulle der fandme ikke en sol derude. Derude for inden. Så du vil have, at vi skal kravle i fra stien der? Det er jo ikke rigtigt. Du går jo rigtig klogt. Altså, skal vi gå på den rigtige badbro i stedet? Den lange der. Eller hvad? Nu er vi her, så. I dag midt i alt det mudderbladet og alt det der. Hva? Det kan jo ikke være rigtigt, det her. Må man helt selv vælge? Så man vil gå her eller der? Jamen, det er jo nok rart. Var det ikke helt vildt mig, at sådan Ole kan mudderbladet på den her? Hva? Ligner det, det går nok sådan lidt, synes jeg. Fast bund. Det er sørmet også noget dejligt lunt vejr, du har valgt, hva'? Ja, der så faktisk en rimelig stor. Tænk, hvis det står sådan en stor gæde nu, så. Men hvorfor finder du også på sådan noget der? Hva? Det er også fuldstændig tåbeligt. Hva? Det er der. Og det tror vi snart, vi kan skrone på, at det er din skud. Ja, så her, det kan jeg også slå sig ihjel. Det står der også sådan en fiskejage. Hvad? Jeg synes, det var lige nok, det var mig. Nej, det er jo også en færdig kogt rej. Så varmt er det. Oh my god.
skynd dig, for søren, skynd dig. Nu er det jo højt. Jeg synes, du skal prøve en gang til. Det er altid bedre, det er. Så var vi i vandet alligevel. Så er det skidt ved, at det ikke var en fiskeferie, så var det i hvert fald en badeferie. Ja. Det går bare helt ondt. Åh, nej. Det er ikke noget.